Hej alle sammen, mit navn er Nana, og det her er min første vlog, og det skal handle om, at jeg godt kunne tænke mig at prøve at være model. Jeg vil gerne lave nogle flere vlogs længere i fremtiden, men nu må vi se, hvad folk synes om det, så det vil være ret med nogle kommentarer. Men som sagt, så vil jeg gerne prøve at være model. Min veninde Mulle har sagt, at jeg skulle prøve at sætte nogle billeder ind, fordi hun synes, jeg ville egne mig godt. Og jeg får mange kommentarer fra drengene, når jeg er i byen, og bliver stoppet på gaden, og folk synes, jeg ser godt ud, og jeg synes selv, jeg ser rigtig godt ud. Og, så jeg vil overveje at sætte nogle billeder ind, men jeg kender ikke så mange i branchen, så det var rigtig dejligt, hvis der er nogen, der vil hjælpe mig. Hvis I kender nogen, der kan hjælpe mig, ville det være super dejligt. Ja. Men som sagt, så vil jeg gerne have lidt hjælp. Jeg har hørt, at hvis man gerne vil blive lidt kendt hurtigt, så skal man bare uploade noget på YouTube, så here I am, baby. Men ja, hvis I vil være søde og måske sende videoen til nogen, som kan hjælpe, eller bare vise den til nogle mennesker, så der måske er nogen, der opdager dem på et tidspunkt, ville I bare være nogle rigtig darlings. Men ciao!